velkommen til den her video. I dag har jeg Trine med. Trine Mussen. Og i dag skal vi lave Kawaii Tubers Tag. Går det ud på, at man siger et navn på en squishy YouTuber, og så finder man så en squishy, man synes minder om den person, eller den person har. Så lad os bare komme i gang. Til Kawaii Squishy har vi valgt iBlue Mini Tanker. Hun har en af dem. Det kan ikke lige helt ud, om det er den her, men ja. Til Kiwi Squishies har vi valgt Sanko Elan Pamfrit, og det er sådan, fordi vi synes, at hun har en, tror vi her. Og til Madine Squishy har vi valgt Punimaro Fairy Flush Yummy Bear. Eller Limited Edition Fairy Flush Yummy Bear. Undskyld for lyset, men vi filmer klokken sådan 10, halv 11-agtigt. Og fordi vi har valgt den her, det er fordi hun selv har en, og så er hun bare lige så sød, som den er. Og til Alberte Willumsen, så har vi valgt Planet Miao, og det er fordi vi tror sådan, at hun har den. Altså vi mener det, altså jeg mener hun fik den i sin $40 lucky bag, og hun havde vist også allerede en. Hun har vist i lilla og i pink, tror jeg. Og til Squishy-universet har vi valgt Kibro Pineapple. Og fordi vi har valgt den er, fordi at jeg mener det var Olivia, men Olivia har den, eller er det Ida, jeg kan ikke lige huske det. Og til Mille Squishies har vi valgt Rainbow Alpaca, og det er fordi, at den minder sådan om den. Og til Isel Squishy har vi valgt. Der har vi valgt det her for. Det er Trines, by the way. Ja. Og fordi vi har valgt den, det er fordi, at hun har to i blå og i hvid. Ja. Og til Goodies. Vi tror, at Goodies har den. Tusind tak fordi I så min video. Husk at subscribe, like og kommentere, hvis I er en af de, der er blevet nævnt. Men ja, mig og Trine har også en musical, som vil stå lige her. Der kan I gå ind og like vores video. Ja. Vi giver shoutout på vores musical til den første, der følger os her om lidt. Ja. Der er sådan, tagger vi bare personen med i, så ja. Hvis I gerne vil det, så husk at gå ind på vores Musical.ly og følg os der. Så ses bare i min næste video, håber jeg rigtig meget, og jeg håber rigtig meget, det kunne blive sammen med Trundemusen. Vi ses! Hej hej!